Jeg kan rigtig godt lide at sidde og dykke ned i den her skattejuridiske verden af forunderlige spørgsmål, og det får jeg lov til hver dag. Hvis man nu elskede at læse Anders Sander, så fik lov til det en hel dag. Det ville være fremragende. Det er sådan, jeg har det, når jeg går på arbejde. Vores kunder er primært affaldsforbrændingsanlæg, kraftvarmeværker, altså energitunge industrivirksomheder, som på hver sin måde har mulighed for at få nogle energiafgifter retur fra skat. Og der er regelsættet ret komplekst. Så det, jeg bidrager med, det er ligesom en guideline gennem den bureaukratiske jungle. Erhvervslivet er opmærksom på de studerende fra Aarhus Universitet. Det har stor betydning for de studerende, når de skal ud og finde arbejde. I Aarhus, der er pladser. Når du er færdig med at læse, så er der arbejdspladser. Der har også været mulighed for at få et studiejob. Så Aarhus Universitet har helt klart klædt mig fagligt på til at få et arbejde i den virkelige verden. Det er et stærkt universitet.